alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg prøve at hoppe lidt på trampolinen her, som I har set. Så har vi også lavet nogle andre videoer her, hvor jeg hopper på trampolinen, så ja, lad os bare til at komme i gang. Okay, skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis der er nogen, der kan lave en forlæns salto. Det kan jeg ikke, men det kan ham, der står kameramanden godt. Og det er faktisk kameramandens kanal, så altså, hvis I har lyst til at tjekke min kanal ud, så skriver vi ned i kommentarfeltet, hvad jeg hedder. Er det ikke rigtigt, Tim? Jo. Okay, vi skal lige se et træk. Jeg vil prøve at hoppe sindssygt højt op, og så vil jeg lave, okay, sådan her. Og i slutten af den her video, så skal jeg lave, hvor jeg hopper sindssygt højt op, og så gør jeg, men jeg kan godt lige vise jer noget, hvor jeg hopper lidt op. Så skal jeg prøve at gøre det, hvor jeg laver en koldfutte imens. Skal jeg til mig? Ja. Okay. Jeg ved ikke, om jeg kan. Jeg tror det ikke. Okay, jeg prøver lige, jeg kan. Okay, hvis der virkelig kommer 5 likes på den her video, hvis jeg gør det her, så ved jeg ikke noget. Okay, så er jeg klar. Jeg laver først den her, og så hopper jeg op, og så laver den. Okay. Åh, ja. Var det mig, der filmer? Ja. Okay, 3, 2, 1. Okay, jeg hopper lige højt op. Og så gør jeg det. Jeg klarer, jeg gør det. Og 3. Kan I ikke tælle med, alle folkens? 3, 2, 1. Nu. Wow. Ja, jeg vil lige prøve det der en gang til. Jeg prøver det, hvor jeg... Og farvel til den her video. Nej, jeg håber, I kunne lide den her video.